Mit navn er Jan Andreasen. Jeg har taget jer med herud i naturen, herud på det, vi kalder out of office. Du kender sikkert out of office fra, når du tager på ferie. Så står du det på din computer og fortæller, du ude i kontoret de næste par dage. Har du prøvet at tænke på at bruge begrebet out of office som del af dit lederskab? Et lederskab, hvor du arbejder med dig selv, dine værdier, dine energier, din styrke. Der er en grund til, at vi går ud af kontoret for at finde energier, styrke og dine værdier. Herude ved bålet. Her mærker vi. Her føler vi. Vi har også tid til at reflektere over vores lederskab. Vi udfordrer det også. Vil du det bedste med dit personale, er du nødt til at finde det bedste i dig, for at levere det bedste til virksomheden. Vi har værktøjerne i det, vi kalder vores Out of Office-program. Vores Out of Office-program er et program, jeg selv har arbejdet med i 14 år. Jeg har anvendt det til mit eget team. Jeg har leveret med mit team for mig selv og den virksomhed, jeg har været en del af i 14 år. Så har du lyst til at høre mere om det, så lad mig komme ud til jer. Eller du kan selvfølgelig joine mig her ved bålet. Og så lad os få en snak om, hvad vi kan gøre for din virksomhed, for at bringe jer out of office og videre til next step.